Tamam. En tangler venstre side. Hjørne, han kommer frem lige med lidt. Okay. Venstre side, hjørne, venstre side, hjørne. Ja, hold den. Tre helt ned højre. Pæn tango ned. Pæn tango ned. Tre frem på højre siden. Ved vand. Bag bilen, bag bilen, højre side. En tango ned. Ram! Død mand! Ja. Ram! Død mand!